Efter et par hårde dage på cykel gennem skoven med de store træer og de store bakker, havde jeg brug for at finde et sted, jeg kunne slappe af. Så jeg tog færgen over Hokianga-bugten og cyklede til et sted, der hedder The Treehouse. Her var der fred og ro, og der var mulighed for at gå nogle rigtig dejlige ture i bushen med alle de oprindelige træer og buske. Og i en lysning var der lavet en lille udsigtspost, hvor man kunne se ud over Hokianga-bugten. Men jeg var taget til New Zealand for at cykle, og en af mine pauser, der udbrød jeg spontant. Det her, det er en hovedvej i New Zealand. Det får man fandme ikke stress af. Excuse my French. Og så cyklede jeg videre, imens jeg nød de vidunderlige landskaber. Dagens tur var på omkring 70 km, og ud på eftermiddagen nærmede jeg mig målet. Så er jeg vist på vej op ad den sidste stejle bakke i dag. Jeg har lige passeret 60 km i dag. Siden i morges 60 km, det er sgu meget godt. Klokken er kun 2:15. Så jeg tror, jeg skal vist køre 65 eller 70 i dag, det er det hele. Så jeg er snart i mål. Fantastisk. Endnu en dejlig campingplads. Og i dag har jeg cyklet 72,5 km. Op og ned, og op og ned, og op og ned. Jeg skal ikke undre mig selv. Jeg mødte lige to jenter fra en fra England og en fra Danmark. De går hele vejen fra Cape Ringa ned til Bluff. Hele vejen ned gennem Nordøen og så hele vejen Sydøen. Det har de et halvt år til. Godt, det ikke er mig. God fornøjelse, men fandme sejt, at det gør det. Efter en god nattesøvn var planen at fortsætte af 90 Mile Beach, men vejrudsigten den var mildest talt elendig. Og derfor skyndte jeg mig til Kaitaia, hvor der var et kulturhus og et spændende museum. Men fordi jeg var stået så tidligt op og havde skyndt mig afsted, havde jeg tid til at spise morgenmad, inden museet åbnede. Klokken 8 om morgenen, ikke engang. Og der er klar til morgenmad. Der er mysli med banan, og trangian står der, og lige om lidt er der også en kop te. Det kan da ikke blive bedre. Besøget på museet og i kulturcentret blev meget mere interessant, end jeg havde forestillet mig. Når man kom ind i bygningen, kom man ind i en stor hal, hvor der var udskåret træfigurer. Og ved et tilfælde, så mødte jeg museets leder, som gerne ville vise rundt. Kia ora. Ko Hineka makoto kuingoa, kaimahi i Te Ahu Museum, ki Kaitaia i Aotearoa. Hello everybody and welcome. We're standing in the atrium of the Kaitaia Museum, or Te Ahu Museum, which is in the far north of Aotearoa, New Zealand. I'd like to point out in our beautiful entryway, these posts, these carved pillars, are Popo, representative of the five tribes of this area. This is Te Raroa, representative of the histories and culture of the Te Raroa people, who are the mana whenua, or the tribe whose lands this house is built on. Then Te Aupōuri, Ngāti Kuri, Ngai Takoto, and Ngāti Kahu. So those are the five tribes that are collectively known as Muri Whenua, and it's also a name that is used to reference the very far north. Over here we have the Dalmatian Po, or the Tarara, which is a name given by the local Māori people to the first of the immigrants from the area of Croatia, what is known now as Croatia, and they are Dalmatian. And then this post is a carving to represent all of the European and other peoples who came after the colonisation of the country. We are standing on a representation of the great fish of Maui, or the Ikaroa a Maui, which is what we as Māori know the North Island of New Zealand. And at the tail of the fish, which is Te Hiku o Te Ika in our reo, we have the geographical features, or the bays and the coastline, etched into this beautiful representation. And above us, the kuaka, which are the godwits, the birds with the longest migratory pathway etched in their memories. I guess these kuaka return to an area here in Te Hiku o Te Ika called Pāringaringa. And there's a well-known saying, kuaka mārangaranga, which is when the birds rise on their return flight to return to Alaska. Med andre ord,
så var de udskårne træsøjler en hyldest til alle, der har boet eller bor i det nordligste af New Zealand. Og inde i museet kunne man se meget mere om de forskellige folk, der gennem årene har boet i New Zealand. Museets leder, Hine Kamako, fortalte også noget rigtig spændende, nemlig at der var 2 polynesiske dobbeltkanoer på vej fra Tahiti og Hawaii, og at de ville lande ca. 120 km fra, hvor vi var. Med andre ord, så havde jeg 2 dage til at nå over til Waitangi, hvor skibene skulle anløbe, og derfor så droppede jeg at bruge 4 dage på at cykle hele vejen op til Cape Ringa og tilbage igen. Inden uvejret kom væltende, nåede jeg at gemme mig på et vandrehjem, og næste morgen, så snart det blev lyst, så var jeg afsted igen. Så er det torsdag morgen, torsdag den 13. november, og jeg er i Kaitaia og på vej nordpå, men jeg skal ikke helt op til Cape Ringa. Jeg skal til Doubtless Bay og videre over til Paihia, fordi der sker noget spændende over i Paihia i morgen. Så jeg har lavet en lille smule om på planerne. Det er, hvad der sker. Klokken er 6:15 om morgenen, og jeg sov på et vandrehjem på en 6-sengesstue. 3 køjesenge nede af en køje der. Det var ikke særlig fedt, men det pisøs regnede i går, så det var den bedste løsning. Men nu vil jeg stille og roligt cykle derudad. Jeg skulle cykle 32 km siden i morges. Det er nu torsdag den 13. november, sådan hen ved 9-tiden om formiddagen. Jeg startede med at cykle tidligt, lidt i 7, og har kørt 32 km indtil nu. Og det er fedt. Det er dejligt. Se, der er ved at være klar til morgenmad her. Sådan en dejlig lille morgenbuffet med mysli med æbler og bananer. Der ved ikke, om man kan se der. Kameraet, det vil måske ikke. Så kan jeg lige tippe den der. Sådan der, så kan man i hvert fald se æbler og bananer. Og så har jeg kogt vand, laver te. Og det er sgu egentlig bare meget fedt. Prøv lige at nyde den her udsigt. Efter en god pause nuppede jeg lige 30 km mere og nåede frem til et vidunderligt vandrehjem til Ko Farm Hostels, som jeg også besøgte i år 2000, da jeg cyklede stort set den samme tur. Og faktisk var det samme par, der drev det som dengang. Et newzealandsk-italiensk par. Hi, I'm Stefano. I'm from Italy, but I've been here 35 years, and 25 years ago you were here, so good to see you back. Really awesome. Hope to bring a lot of cyclists. Yeah, we won them all, and also the Danes. We missed the Danes. I don't know what's happened to them. Yeah, man. Næste morgen skyndte jeg mig alt, hvad jeg kunne for at komme over til Paihia, hvor de 2 store dobbeltkanoer skulle anløbe. Masser af folk stod klar til at tage imod, men der var lige en udfordring. For der var kraftig fralandsvind, og skibene kunne ikke sejle ind mod stranden. Der var nu alligevel masser at se på, for de lokale store kanoer var på vandet med en 60-70 mand ombord. Og de lokale var klædt festligt på til lejligheden. Til sidst opgav man at få bådene ind på stranden, og gæsterne fra Tahiti og Hawaii blev hentet ind med motorbåd. Vejret er vi heldigvis ikke herre over, og da vejrudsigten ikke var særlig spændende for de næste dage, tog jeg bus til Auckland. Og fra Auckland tog jeg hurtigfærgen til Waiheke Island, men det er en helt anden historie.